Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg prøver igen i dag lige at vlogge med det kamera her, fordi sidste gang, der synes jeg, der var nogle lydproblemer, og noget den gik op og ned og så videre og så videre. Så i dag så prøver jeg ikke at røre ved huset. Hvorfor gør jeg det? Fordi jeg har sat sådan en GoPro-tingest på her, så vi ligesom har fat i den uden at røre ved huset. Jeg er lidt interesseret i dag, spændt i dag. Hvorfor er det? Vi er altid spændte. Nej, det er ikke det. Jeg forsøger faktisk ikke at være spændt. Jeg er spændt på i dag, for jeg har en masse idéer inde i mit hoved, som jeg har gået tumlet og leget med længe, som jeg rigtig, rigtig gerne vil have prøvet af. Jeg sikrer mig lige, at jeg har det hele med. For i dag har jeg fået lov til at låne en af min kollegas datter til at gå ud og lave en fotoshoot, fordi hun har en Instagram-kanal, som hun gerne vil have profil. Hun har en Instagram-profile, som hun gerne vil have nogle mere billeder. Hold nu ned, det går godt. Hun vil gerne have flere billeder over på den her kanal, som så er ikke en kanal, som så er en profil. Og jeg vil jo en eller anden sted gerne øve mig i at tage billeder, så derfor så tænker jeg, at det her det bliver en tosset fed idé til, og en mulighed til at prøve en masse ting af, som jeg har inde i mit hoved omkring foto. Så det skal vi ud og prøve i dag. Jeg har pakket bilen på forhånd. Jeg vil lige tage en jakke med, just en kasse. Vejret ser nu egentlig ganske fint ud. Der har været heftig, kraftig solskin, og det er som regel ikke godt at tage billeder i. Men jeg tænker, at vi tager en chance, fordi vi har planer om at starte ud i en skov. Og så tager vi ind på en muligvis en skateboardbane senere, så må vi lige se, hvordan det hele det spiller og løber hen over dagen. Og hvor lang tid det her det kommer til at tage, fordi det er jo trods alt, ikke røvekæden af kamerahuset, det er trods alt en teenager, vi har med at gøre her. Ikke fordi det er noget dårligt noget, fordi det er jo sådan set dem, der er de unge, og det er dem, der gør det, som de gamle ikke gør. Og nu siger jeg gamle, ikke fordi jeg er totalt fresh. Jeg vil gerne være det. Nej, jeg vil sgu ikke. Jeg skal acceptere sin alder og forlis med den og bla bla bla. Vi ses højst sandsynligt ude ved Lærke, som er vores model. Oh. Og så kommer der en anden, som er en gammel kollega, som også er fotointeresseret. Og han kommer for at være sådan en form for assistent-hjælper. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvor meget lys der er herinde. Men jeg befinder mig et eller andet sted her i mørket. Lige her er jeg. Jeg er lige her. Bare rolig, jeg har ikke forladt jer. I kan få filen og høre min stemme, kan I ikke det? Jeg pakkede bilen. Vi har en stige med. Vi har en spand med. Vi har noget vand med. Vi har noget brandbar materiale med. Vi har naturen udenfor, som vi også skal benytte os lidt af, fordi jeg har planer om at kaste nogle blade op, og så lade dem falde ned omkring hende. Jamen, jeg glæder mig helt vildt til i dag. Jeg tror, det bliver helt vildt fedt. Skal vi lige se her, og vi gør lige så. Det var faktisk en helt vildt fed vinkel sidste gang, jeg så det. Første gang, jeg filmede, første gang, jeg vloggede med det her. Det her det er anden gang, jeg vloggede med det her. Jeg synes faktisk, det er nemmere. Det er pum, pum, op og ned af lommen. Så nu håber jeg bare, at lyden ikke bliver provokeret, fordi jeg ikke røg ved kamerahuset. Jeg er den, der er rullet, og jeg tror også, jeg er i alt for god tid. Jeg er lige landet på Lærkes adresse. Jeg vil lige tilføje, at de har altså en sur lille bitte kræ af en hund, som bare bjeffer fra start til slut, så jeg er ikke sikker på, at der kan filmes noget derinde overhovedet med lyd på, for den er bare galt, lille satan. Jeg vil stadigvæk give det forsøg. Jeg skal bare lige have min lomme fyldt med alt det der scrammel, jeg render rundt med. Og så lad os komme afsted. Den har ikke opdaget os endnu, for så havde vi hørt den. Plus sidst, der var festhåren, der var der. Lav den ikke andet bjef. Så snart den hører det eller andet udenfor. Kunne lige låse køretøjet. Pænt goddag. Jeg har fået samlet Lærke op, og vi er nu på vej ud i skoven. Jeg er ikke, om I kan høre det i baggrunden, men der er altså den bitte hund, der den bjeffer, og den bed mig sidste gang i lægen, og den har bare bjeffet en kvarter efter jeg kom ind, og jeg forsøgte at føre en samtale og sådan noget, så vi tager ud i skoven. Vi har lige en bil bagved os, vi er lige landet ud i skoven. Og den kommer ræsende her, det er en BM. Et eller andet tingest. Der går Jesper over højst sandsynligt i gang med at scoute noget location. Så det er jo bare tosset godt. Skov, sådan ser den ud. Fæ. Nu skal vi ind og se, om vi kan finde et eller andet og noget og noget billede og værk og så videre. Kom bare nærmere, Lærke. Dag Jesper. Tak fordi du gad at bruge din
Ja, jeg bruger lige GoPro, fordi jeg prøver lige, fordi igen, jeg er vant til at vlogge på mit eget kamera. Ja, okay. Så derfor så bliver det sgu lidt mærkeligt, at jeg skal stå og pille mikrofonen af og sådan noget. Det gør du, som det passer. Så vi prøver lige med det her, og så se, hvordan det går, fordi sidste gang, jeg brugte noget lyd derfra, og så, der pillede jeg ved huset. Nu har jeg sat den her på og prøver at se, om det gør en forskel. Vi går lige... Har du været inde og kigget scout? Jeg har været lidt inde her nu. Okay. Vi går lige over i skoven og kigger os lidt omkring. Vi har været ind imellem træerne inde i skoven, og så har vi kigget os lidt omkring og fundet nogle mulige lokationer, vi kan bruge til det her formål. Så det vil vi gøre nu, det er, at vi tager simpelthen alt det udstyr, vi har i bilerne. I så Jesper før, tror jeg nok. Og hvis I ikke gjorde, han lige var uden for vinkel, så er han her også et eller andet sted, og han guider mig, fordi han har en uddannelse inden for det her, tror jeg nok. Han har siddet lidt på skolebænken. Den her, den er lidt tung. Prøv lige at se, om den er noget for dig. Kan du bære den? Godt. Super. Så tager jeg nemlig den her taske her med min linseudstyr i. Og men det der, det er nok... Nej, det kan skise mig godt være, at vi skal vende med den der til sidst, faktisk. Det er det med ild og alt sådan noget der. Ja, okay. Nej, sæt du den ind igen. Ja, okay. Fordi den får vi først brug for til sidst. Jamen, jeg har nogle sindssyge planer, og nu er jeg spændt på, så ser jo mange, der egentlig følger med på de planer, fordi de er jo vanvittige. Så kan du bære det her? Ja. Det er det dyreste af det dyreste. Mm. Du ser bare til, når du er færdig også. Og ellers så tager jeg lige stroppen omkring halsen. Godt. Jeg har nemlig også en stige, jeg skal have med, så vi får nogle andre vinkler. Kommer lidt op i højden og sådan noget. Det bliver mega spændende, det her. Jeg smider lige lommen, fordi nu skal jeg arbejde med begge hænder igen. Okay. Det går utrolig godt herude i skoven. Solen skinner, og vi har skygger, vi har lys, vi har alt muligt. Vi har en Jesper, der piller væk kamera, vi har mig, der står og laver ingenting. Og jeg bliver distraheret på no time. Vi har den kære model heroppe et eller andet sted. Der var den. Og det står bare og smiler, og det gør snart ondt i kinderne på hende, kunne jeg forestille mig. Det er lidt synd for hende. Ting tager tid, det gør det. Og vi har masser af idéer inde i hovedet, og vi kunne lige startet. Så jeg er glad for, at hun tog sin jakke med, fordi hun løber ikke rigtig rundt, og hun kommer til at fryse. Det er lidt synd for hende. Jeg lader mig også lidt distrahere. Der var lige nogle skud ind i skoven, og en fugl er skrattet. Og... Så jeg er glad for, at jeg ikke stod bag kameraet på det tidspunkt, fordi så er jeg nok bare sagt, det duer ikke. Vi arbejder på det. Vi arbejder med blitz. Det er jeg ikke vant til. Jeg er vant til at bare tage et billede, og så ISO og nogle ting og sager og sådan noget. Og så arbejder ud fra det, jeg har, og så tager jeg hjem, og så redigerer jeg billedet, så godt jeg nu kan, med noget farvesætning og en lille smule lys, og så noget med noget gamma og noget... Ja. Det er vidt forskelligt, vi arbejder som fotografer, fordi man har forskellige... Hvad hedder det? Det hedder ikke indstillinger, det hedder... Man har forskellige smag, stil, stilarter osv. Så derfor så kommer det til at se forskelligt ud. Men hun skal nok få noget op på Instagram. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Hvordan det kommer til at se ud? Jeg har lovet hende, det skulle se godt ud. Det har jeg lovet hende. Så må vi håbe på, at jeg også kan holde mit løfte. Det sagde hun, det skulle jeg ikke. Jeg skulle ikke krydse fingre i hvert fald. Jesper bag kameraet. Han sagde, at det er ikke en god idé. Nå, jeg skal bag kameraet igen. Jeg havde lige håbet på, at jeg kunne se Jesper i aktion. En action. Ned på knæ og alt muligt. Jeg lige ligger der. Ja, det er noget værd nu. Man skulle tro, at jeg havde været totalt i militær, men det har jeg slet ikke, fordi jeg har lige ligget og rullet rundt ned i skovbunden. Men i det mindste, det gav et smil på læberne, og det er lige det, vi fotografer godt kan lide, når I bare lige gør sådan her med små kinder. Det er godt. Undskyld sprog. Autofokus. Her. Ja, det er ikke den. Jo. Jeg synes ikke, den er. Snart du har flikket den der, så skulle den gerne være auto. Det er den ikke. Han løjser folkens, jeg er lige i gang med at samle blade til noget billedtagning med hende der, hvor hun står her, så får hun bare masser af blade lige i facen. Ham der er, han vil gerne have, at hun får bladene på én gang, jeg tænkte, vi drysser dem stille og roligt ud over hende. Stakkes pigebarn, hun var ved at drukne i blade. Sådan, jeg har lige brændt mig selv af, det var helt vildt hyggeligt. I så ingenting, det er synd for jer, men der er nogle billeder, og dem skal jeg nok vise jer, for de var eddermame fede. Jeg forsøgte at lokke min model til det, og det er jeg faktisk glad for, at hun sagde, nej, jeg er ikke så vild med ild og sådan noget, så tænkte jeg, det gør det til. Det skal bare have noget gas, ikke også? Det fik den også. jeg fik svedet nogle... Lige op, ikke? Jeg fik svedet nogle hår af her på armen. Det er ikke sikkert, I kan se det nu, fordi jeg har været så god til at nulle dem af. Der går tæt på, langt fra, tæt på. Jeg ved det ikke. Uanset hvad, jeg synes, det var mega fedt. Og flammerne og billederne, og Jesper var super god til at tage dem. Så det var en af de gode ting ved at have ham med samtidig, fordi så kunne han tage billederne, når jeg ikke selv kunne. Ellers så var jeg tvunget min model ud i det, og så har hendes hår sagt... Og det er heller ikke godt. Hun vil gerne beholde sit hår, det er helt sikkert. Vi er færdige for i dag. Vi har været heroppe på Artens Skole og taget nogle billeder derovre. Hvor er det? Der, tror jeg. Og så har vi været derovre på det grønne bord. Herovre også. Har vi også været over at tage nogle billeder. Det blev faktisk helt okay. Og så herinde, bur og gitter, solen stod bare helt rigtigt. Det blev
faktisk rigtig fedt. Det blev rigtig fede billeder hele vejen igennem, og modellen i sig selv, hun lyder til at være enormt glad, og ej, okay, fedt, og sådan noget. Og så samtidig så dyrker hun så også selv sådan noget, der hedder kamera. Det vidste jeg så ikke. Jeg troede bare, det var sådan mobiltelefon, snapping, fotos, noget, men hun går faktisk også op i, hun har godt nok, hvad hedder det, 750D'eren Canon, og en linse, højst sandsynligt kit-linse, tror jeg. Men jeg tror, jeg skal have hende sparket ud, og så i gang med at fotografere, fordi nu er vi lige pludselig tre, jo. Det er lidt en anden ting, jo. Det har jeg ikke prøvet før. Ikke så tæt på, i hvert fald. Vi er færdige for i dag. Vi pakker sammen. Og tusind tak, fordi du gad at se med. Nej, vi lukker lige derhjemme. Det gør vi, fordi jeg skal også lige hjem, og skal lave en aftensmad, så kan du lige se det også. Fedt. Nej, det er ikke fedt. Okay, fair nok. Jeg skal lige droppe nogle billeder i hvert fald, det er helt sikkert. Jeg er helt opringet, jeg synes, det her sidste her, det gav mig selvfølgelig sådan gejst og gys og noget, og jeg var ved at miste nogle hår og sådan noget. Det var fedt. Det er det her lille apparat, vi snakker om. Det er den, der er så mega galt på mig, jeg ved ikke hvorfor, og jeg aner ikke, hvad jeg har gjort den. Og den bjerg for mig bare, at jeg siger, hvor? Hvor? Altså, så gør den selvfølgelig ikke kameraet, det tændte typisk. Se, der var den. Jeg rejste mig bare op. Så. Skal jeg bare skældes ud med det samme? Vi er faktisk så fik jeg fantastisk. Vi vender os lige om. Og så gør vi lige sådan her. Jeg fik et fantastisk godt tilbud. Jeg fik tilbud om mad. Og der er ikke noget, jeg elsker mere. Det er min livret faktisk. Det er gratis mad. Så det synes jeg bare lige, jeg gør. Det er überfyrsten himself. Yes, sir. Han er inviteret Brian på foder. Jeg ved ikke, hvad der er galt med ham, men han åbenbart synes, du er en okay ansat. Så ja til mig. Og så er vi i gang med at overføre billeder fra photoshoot, som var næsten hele dagen. Men det går stille og roligt ud af. Det er ikke de hurtigste pis, ja, og det tror jeg, det er nok mængden, der gør det. Så det er tosset godt, jeg skal spise med. Det gør lige, at vi har noget tid at løbe på. Så det var sådan, som jeg så på, og sådan, så smutter jeg igen. Så jeg skal have noget foder. Statiki, hvem kan ikke lide det? Jeg kan godt lide det. Sådan er varmeskårene og sådan noget. Hvor er skårene? Hvor? Det er rent ikke. Det var det nødvendigt. Nej, der har puttet lue på. Nej. Så billederne er overført. Det var dejligt. Og prøv så lige at se, hvad der er der. Så er der foder. Yes! Og det er gratis. Yes! Livret. Tror jeg nok. Det bliver så godt. Så er der også sodavand. Det er fedt. Vi har fundet noget at spise. Det lægger godt i Maui. Så er vi færdige. Og sådan ser bordet så ud efterfølgende. Og der er så åbenbart en, der siger, at den anden en skal rydde op. Det var den så åbenbart ikke klar over. Sådan. Jeg har tilbudt mig selv at lige fjerne det, men det skal jeg slet ikke. Jeg kan bare slappe af. Jeg har også haft det hårdt. Jeg ligger og kravler rundt i skovbunden hele dagen. Okay, måske ikke hele dagen, bare et par minutter. Men det var rigeligt. Det var næsten gymnastik i, men hvad jeg er vant til at gøre. Det kan jeg godt sige dig. Nå, jeg er færdig her for i dag. Jeg har fået noget at spise, og nu har jeg lige drillet dem derude i køkkenet. Nu har jeg været overhovedet en del af det. Det er godt, det her. Og så har vi en model, der ligger herovre, og hun modeller den for vildt. Og hun er super glad for sine billeder at sætte ud til. Hun er ved at sortere dem og finde ud af, hvad for nogen hun gerne vil have med at gøre. Så det bliver rigtig godt, når jeg får sådan en omgang på USB-nøgle. Ind i maskinen, så har jeg de billeder, jeg ved, jeg skal arbejde med. Jeg skal ikke sidde med 400 billeder, så har hun selv sorteret dem fra, hun gerne vil have. Vi gør noget ved. Det var sådan set det for i dag. Så vil jeg køre hjem af, og vinker farvel til modellen. Tak. Hej, hej. Og vi vinker farvel til fodermaskinen. Hej, hej. Og til lillemor, der vasker op. Hej, hej. Og det er en bjeffende vup. Hej, hej. Så er vi dem, der er rent. Jeg har sagt farvel, og jeg har tak for mad og alt muligt. Jeg har gjort det, man nu skal gøre, når man er høflig anlagt. Nu vil jeg tage mit grej, og så vil jeg smutte ud i min automobus. Og så vil jeg køre hjemme. Yes. Hej på jer. Hej. Holger. Ja. Yeah. Den vil gerne bide mig i lægen. Det gjorde den sidste, jeg var her. Og så skal jeg hjem og se på de billeder, for jeg tror faktisk, der er nogle rigtig fede billeder imellem. Så jeg glæder mig rigtig meget til, at jeg kan se dem. Og så har jeg lovet Jesper at også lige smide en kopi forbi ham, så han også kunne prøve at arbejde med dem. Det bliver lidt spændende at så se, hvad der kommer ud af det her billedværk her alt i alt.
Nej, det er mørkt. Og vi har ingen ISO på, sikkert, så jeg smutter. Vi ses derhjemme. Jeg har lige landet, og jeg har alle mine ting med hjem, og nu skal jeg sådan set bare tømme bussen, og så skal jeg dale nemme ind og se de billeder, jeg har lavet her i dag. For jeg synes faktisk, det har været en ret interessant dag. Jeg synes, det har været en spændende dag, og jeg er faktisk lidt vild med, hvad der kommer ud af det her. Jeg sidder lige og kigger på, om det er lyset, eller om det er mig, der ryster, eller om der faktisk er et dyr på min lens. Der er så mikroskopisk lille, jeg ikke kan se den. Som sagt, jeg var nede og kravlede ned i skovbunden for at tage de her billeder, for at få skovbunden med, for at få hende med og sådan noget. De billeder, jeg har set indtil videre, så de er faktisk rigtig gode. Så jeg er spændt på at se, hvordan det ser ud på en stor skærm, på min egen skærm. Når jeg har gjort det, så skal jeg sådan set bare have tømt min bil for alt mit udstyr. Og så fik jeg lavet det rigtig, rigtig fedt billede. Jeg er jo helt oppe og køre på adrenalin på grund af det der flammer der, så det var sådan rimelig fedt. Der er sikkert ingen lys herinde, så jeg tømmer bussen. Jeg har været hjemme i et stykke tid nu, og så har jeg kigget på de billeder der. Jeg synes faktisk, der er nogle rigtig gode imellem. Jeg tager og sorterer dem nu, for jeg har kigget dem alle sammen igennem, og er faktisk rimelig begejstret for mange af dem. Så nu skal jeg lige have sorteret fra, hvad for nogen jeg virkelig, virkelig synes, der er gode, og hvad for nogen der er skarpe og sådan noget der, så man kan bruge til noget. Det er simpelthen det, jeg går i gang med nu, for jeg vil være sikker på at få det bedste resultat ud af det. Jeg ved godt, jeg har skudt 400 billeder, og så en gang med så drille fokus og sådan noget der. Altså, hellere skyde for mange, kom hjem med for meget, end at stå og mangle. Så det har jeg gjort. 400 billeder. Nu tager jeg så og sorterer de knaldhammerne skarpe, gode og knivskarpe fra. Lægger dem over i en map, som jeg tænker, det der, det kunne være fedt. Og resten, dem får Lærke selv lov til at bestemme over, hvad delen hun gør ved dem. Og hvis hun synes, at jeg skal kigge på dem og lægge nogle farver om og noget, så gør det. Men jeg går ind og kigger på skarphed og finder dem, som jeg tænker, jamen, den står magnifikke. Det er det, jeg vil kaste mod i nu. Der er jeg lidt glad for, at jeg har to skærme. En, jeg kan se billedet på, finde adressen op i hjørnet, og så gå over og finde den, og så kopiere den over i en anden filmappe. Der er jeg glad for, at jeg har det, som jeg har det med den der fantastiske todelskærm. Det er altså godt, i stedet for at skal sidde på en blærbar PC og prøve at se, om man kan schusse rundt, som Lærke hun nu gjorde. Ja. Jeg fik lidt ved i øjnene, fordi jeg lige gav en lille tur og er lidt træt. Klokken er 21.20, jeg stod tidligere om morges. Åbenbart. Det var noget mærkeligt noget. Sikkert noget fjollet med at gøre på en. Ja, det synes jeg. Jeg vil kigge billeder, så jeg får sorteret. Godt nok mange, man skal igennem, men jeg tror, jeg bliver rigtig glad for dem, når jeg er færdig. For der er eddermame nogle gode nogen igennem, eller igennem, imellem. Og så er jeg faktisk ret stolt af det ildværk, der jeg fik lavet selv der til sidst for delene. Jeg var mega ked af, at jeg ikke fik sat det her op til at optage. Det kunne jeg lige så godt. Det havde det med i lommen. Bare lige tryk. Sæt det ned. Højst sandsynligt, så kan man godt sådan... Ja! Nu ved jeg så ikke lige, hvordan du ser mig. Men det kunne man godt have gjort, det der faktisk. Det var lidt fjollet ikke at gøre det. Jeg vil gå i gang med det, jeg skal. Klokken den er 12... Nej, den er 23.24. Jeg blev færdig med at kigge billeder, jeg blev færdig med at sortere billeder. Det var det, jeg vil sige. Nu vil jeg have dem over i den anden computer på et eller andet tidspunkt, og have dem redigeret til. Fordi jeg synes, vi kan lige lave noget med nogle farvespil og nogle ting og sager, som jeg er helt sikker på, at det vil ikke gøre skade. Men jeg synes, dem, jeg har fundet, er knivskarpe, er super lækker og rigtig flot at se på, og nogle fede vinkler og alt muligt andet. Så derfor så har jeg sådan lidt... Det bliver ikke meget bedre, end det der i forvejen. Men jeg vil lige ændre lidt på farven. Lige tweak den en lille smule, tror jeg. Gør den lidt mørkere, gør den lidt lysere, gør den lidt et eller andet. Alt efter, hvad der nu er behov for. Fordi det er ikke dem alle sammen, jeg tænker, der skal gøres noget ved. Det var sådan set det. Jeg var ude at skyde i dag, og det var rigtig, rigtig fedt. Og det var en total optur. Og jeg synes, det var fedt at gøre det med flammerne. Og jeg synes, det var fedt at tage de her billeder her. Men flammerne, de sidder bare brændt fast ind i hukommelsen på mig, fordi det var noget af det sidste, vi gjorde. Og det var faktisk ret fedt et eller andet sted. Men det var rigtig, rigtig fedt at have en model, der faktisk gad at vente og havde tid og overskud og alt muligt andet til, at vi nørdede os færdige med lige at snakke om kameraindstillinger, lige gøre ditten, lige gøre datten. Der var hun rigtig, rigtig sød og høflig og god til at vente, så hun var en super god model. Og det var hende selv, der tog initiativet. Vi havde bare snakket sammen en gang imellem, på grund af kollegaer og sådan noget der. Kommer mor og så siger, hvad... Min datter, hun spørger igen efter, om I snart skal ud og tage nogle billeder. Så siger hun, skal da bare spørge i stedet for. Sig til, så står jeg der. Nå, det gjorde hun så. Og så gav hun lyd. Og så fandt vi, jeg tror det var onsdag, hun gav lyd fra sig, så fandt vi ud af det. Så var vi allerede ude til billeder i dag. Så det var mega fedt, mega fedt. Og begge fotografer er tosset glade for hele situationen. Så det var, han vil gerne have de her billeder at lege med, så jeg er lige ved at sørge for, at han nok kan få nogen. Men det her, det var en fed oplevelse. Det var rigtig skægt.
Skønt og dejligt. Det minder mig forresten lige om, at der er nogle flere billeder over på 600D. Jeg har kun kigget 6D igennem lige nu. Dammit. Men der er ikke så mange over på den anden. Så jeg vil bare lukke og slukke her, og så sige tusind tak for i dag. Tusind tak for nu. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Ah, Simon!